I årevis levede hun i total stilhed. En liten jente, autistisk og lænket til rullestolen fra ung alder. Hun snakkede aldrig med lærer og svarede ikke, når Leia henvendte sig, og smilte sjældent til de nærmeste familiemedlemmerne. Den eneste, hun udvekslede ord og blik med, var faren. En mægtig mand, men også desperat over den usynlige barrieren, som holdt datteren isoleret fra verden. Helt til noget uforudset skete på en helt vanlig restaurant. En ung, enkel og ukendt servitrice, uden høje titler eller fin uddannelse, nærmede sig bordet. I løbet af få minutter havde hun opnået det anerkendte eksperter havde mislyktes med i årevis. Jenta smilte, spiste maten sin og åbnede sag op som aldrig før. I det øjeblikket forstod den millionære faren, at hans eget liv og servitricens var i færd med at ændre sig for altid. Restauranten var travel den ettermiddagen. Sollyset strømmede gennem de store vinduerne, lyste op glassene og skabte gyldne reflekser på de veldækkede bordene. Forretningsmænd diskuterede aftaler, damer viste frem smykker, og servitører hastede forbi balancerende på dyre tallerkener. Midt i alt dette prøvede Anna, den unge servitricen, at skjule, hvor slitten hun var. Hun havde udslidte sko, og håret var sat op i en slurvete hestehale. Men hun jobbede med dedikation, for hun vidste, at hvert minut betydde penge til at betale den forfaldne huslejen og medicinene til sin syge mor. Det var i denne sætningen, at Edvard, en millionær kendt for sin stærke holdning og markante tilstedeværelse, ankom med sin datter Clara. Han havde på sig en pletfri dress og vagte, som altid, respektfulde blik og viskende kommentarer, men det var Clara, som fangede alles tavse opmærksomhed. Skør i rullestolen sin, virkede den 8 år gamle jenta at bære en fjern, utilgængelig verden i øjnene. Nogle gæster så på hende med medlidenhed, andre bare snudde sig bort. Edvard havde blivet vant til slike reaktioner, men han sluttede aldrig at føle den tavse smerten af at se datteren isoleret i sit eget univers. Anna med brættet i hånden nærmede sig bordet. Gæsten virkede helt vanlig, men da hun bødede se ned mod Clara, skete noget ekstraordinært. Clara løftede blikket, fæstede det på servitricen og smilte for første gang til nogen andre end faren. Ikke nok med det. Da Anna førte en ski med mat til munden hendes, accepterede Clara det roligt, som om hun havde ventet på dette øjeblikket hele livet. Edvard blev stående ubevægelig. Chokket fyldte ham. Hvordan havde denne ukendte kvinde klart det umulige på så kort tid? Hvem var denne servitricen, som, uden at være klar over det, havde brudt stilheden, som års arbejde fra specialister aldrig havde lykkes med at bryde? Og endda mere for uroligende, hvorfor følte han, at dette møde bare var begyndelsen på en stor forandring? Et stille mirakel. Edvard klarede ikke at tage øjnene af scenen. Gaflen hang i luften, mens han så Clara acceptere hver ski, som Anna tilbød, med en ro, han aldrig havde været vidne til før. Den lille jenta smilte, ristede let på hovedet og slap til og med ud små glædeslyder, som om hun var sammen med nogen, hun virkelig stolte på. For en far, som kendte alle barriererne, som autismen skabte, var dette ikke bare sjældent, det var umuligt. Han kendte et stik i brystet. Hvor mange gange havde han ikke lejet en anerkendte specialister, prisbelønte terapeuter og barnepiger anbefalet af de mest indflydelsesrige familierne? Hvor mange gange havde han set hvert eneste forsøg mislykkes, hvert af Claras tomme blik, hver tunge stilhed, som virkede at råbe højere end ord. Og når havde en enkelt servitrice klart det ingen andre havde fået til. Mens Edvard var opslugt af disse tankene, forstod ikke Anna, hvor betydningsfuldt det hun gjorde var. For hende var det at mate Clara en helt naturlig handling. Hun behandlede jenta med en mildhed, men uden den nedladende medlidenheden, som mange andre viste over for barn med funktionshæmminger. Han viste ingen medlidenhed, bare ægte kærlighed. Det var som om hun så Clara ikke ud fra rullestolen eller diagnosen, men som en liten jente, som trængte opmærksomhed. Clara reagerede med entusiasme. Øjnene hendes skinte, og selv gæster ved nærliggende bord lagde mærke til scenen. Det begyndte at gå hvisking i restauranten. Nogen overraskede, andre vantro. Chefen derimod rynkede panden. Han var misfornøjd. Servitører skulle ikke samhandle mere end nødvendigt, ifølge ham. Og i det øjeblikket var Anna i færd med at krydse alle de usynlige grænserne for etikette, som restauranten havde. Edvard lagde mærke til de misbilligende blikkene rundt sig, men så ingenting. Han var fortsat hypnotiseret af, hvordan datteren hans endelig virkede glad. Det var noget magnetisk ved scenen, og han klarede ikke at bestemme sig for, om han skulle afbryde eller bare observere. Da Anna var færdig med å-server, lagde hun brættet til side, og på impuls gjorde hun noget, hun selv ikke forventede. Hun bødte se ned til Clara
og viskede lavt, som om det var en hemmelighed. Du gør det vældig bra, jenta mi. Jeg vidste, at du ville klare det. Clara smilte igen, og det var som et lyn, som traf Edvards hjerte. Dette kunne ikke være en tilfældighed. Båndet var ægte. Servitrisen havde klart at krydse en vej, som virkede uoverstigelig. Edvard var imidlertid ikke en naiv mand. Hans praktiske sind begyndte at arbejde. Hvem var denne unge kvinden? Hvad ville hun? Hvordan kunne hun have en så dyb effekt på datteren Hansuden? En gang at kende hende, mistro blandet sig med forbløffelse. Hvis det var en ting, han havde lært i livet, var det, at ingenting kom uden en pris. Men en indre stemme insisterede på at modsige ham. Hvad om det for første gang ikke var nogen skjulte motiver? Edvard lænte sig tilbage i stolen urolig. Han vidste med absolut sikkerhed, at han ikke ville forlade restauranten uden at finde ud mere om servitrisen, som på få minutter havde forandret alt. Før vi fortsætter denne historien, husk at abonnere på kanalen og kommentere dit navn og hvilken by du ser på fra. En usynlig linje krydsede stemningen i restauranten, begyndte at ændre sig. Glotters smil trak til sig mere opmærksomhed end det burde. Gæster ved nabobordene hviskede. Nogen lente sig frem for at se bedre. En ældre dame kommenterede lavt, at hun aldrig havde set jenta reagere på den måde, mens en mand i dress ærtede, og sagde, at det var nybegynderflaks. Sommerhyggen vokste, og Anna begyndte at føle vægten af blikkene. Hun rejste sig, justerede uniformen og prøvede at skjule rødmen i ansigtet. Hun ønskede ikke problemer, men det var allerede for sent. Chefen, en høj og streng mand ved navn Marcello, nærmede sig med faste skridt. Udtrykket hans var af misbilligelse, og holdningen hans antydede, at en reprimande var på vej. Anna, sagde han med lav, men autoritær stemme. Hvad er det, du tænker? Kunderne er ikke her for at få personlig opmærksomhed. Du skal servere og trække dig tilbage. Dette er ikke en barnehage. Anna kendte en klump i halsen. Hun så ned skamfuld uden mod til at svare. For et øjeblik troede hun, at hun kom til at miste jobben der og da. Men før hun kunne forklare sig, skete noget uventet. Clara holdt hånden hendes, gæsten var enkel, men kraftfuld. Jentas øjne fæstede sig på servitrisen, og smilet, som fortsat skinte i ansigtet hendes, forsvandt i frygt, som om hun frygtede, at Anna skulle dra. Edvard var vidne til scenen, og en frysning løb ned over ryggen hans. Aldrig i hele sit liv havde datteren hans taget initiativ til at røre nogen andre end ham. Aldrig punsa Marcello, uden at forstå dimensionen af gesten, insisterede. Slip kundens hånd og gå tilbage til arbejdet. Du forstyrrer atmosfæren. Anna svælgede tungt. Hun var i færd med at adlyde, men Edvard greb ind med sin dybe, imponerende stemme. Nej, lad hende være. Chefen snudede sig overrasket. Edvard snakkede sjældent offentligt på slike steder, men hans ord havde vægt. Stilheden spredte sig ved bordet og i området rundt. Anna, forvirret, stod bare urørlig, med hånden fortsat flettet sammen med Claras 10 uger. Millionæren fæstede blikket på Marcello og lagde til. For første gang smiler datteren min til nogen, og du synes, det forstyrrer atmosfæren. Marcello stammede, prøvede at forsvare sig, men Edvard løftede hånden og afsluttede diskussionen. Chefen trak sig tilbage. Misfornøjet, men stemningen forblev anspændt. Anna kendte, at benet skalv. Hun havde aldrig været i centrum af opmærksomheden på den måten. I mellemtiden kunne Edvard ikke få et eneste spørgsmål ud af hovedet. Hvem var denne servitrisen, som havde brudt alle datterens barrierer på så kort tid? Mødestedet for 2 verdener. Millionæren pustede dybt. Noget sagde ham, at dette mødet bare var begyndelsen, og at svarene kunne ændre alt, han troede om sit eget liv. Edvard forblev stille i nogle sekunder, bare observerede. Hans faste blik vant til at læse kontrakter og analysere partnere i millionærmøder, var noget fikset på en scene, som ikke gav nogen mening i det hele taget. Clara slap ikke Annas hånd, som om hun havde fundet en tryghed i hende, som ingen andre kunne give. Det var en enkel gest, men for Edvard havde hver detalje vægten af et mirakel. Han havde altid troet, at alt i livet havde en logik, indsats, disciplin, penge. Hvis noget ikke fungerede, var det bare at betale de bedste professionelle. Slik var det i hans forretninger. Slik var det i hans vej til toppen. Men når det gjaldt datteren, virkede al magt, han havde, ubrugelig. Årvis med terapi, medicinske konsultationer og dyre behandlinger havde ikke givet halvparten af det, denne servitrisen netop havde klart på få minutter. Indvendigt kæmpede Edvard mod sin egen vantro. Var han bare i færd med at lure sig selv? Kanskje Clara bare havde en god dag. Kanskje det var en tilfældighed. Ligevel var det noget i det smilet, som ikke kunne ignoreres. En ny sjælden glød, som fik ham til at lure på,
om livet prøvede at sende ham en melding. På den andre side var Anna forvirret. Hun forstod ikke betydningen af det, som skete foran hende. For hende var Clara bare en jente, som trængte opmærksomhed og tålmodighed. Hun havde ikke studeret psykologi, vidste ingenting om avancerede terapier. Alt hun gjorde kom fra hjertet, og netop derfor virkede hendes handling så naturlig. Mens hun matede Clara, tænkte Anna på sin egen virkelighed. Hun huskede de ubetalte regningerne hjemme, det næsten tomme køleskabet, og moren, som var afhængig af hende for daglige mediciner. Og jobbe på restauranten var en konstant kamp. Og takle arrogancen fra kunder, som behandlede hende som usynlig, og tåle chefen, som altid var klar til at kritisere, og at skjule frygten for at miste jobben når som helst. Ligevel prøvede hun at ikke lade livets hardhed slukke hendes evne til at være snil. Edvard lagde mærke til disse detaljerne uden at trænge forklaringer. Han så de korte neglene, de udslidte skoene, den ydmyge måden hun snakkede på. Ingenting ved servitrisen passede ind i det luksuriøse miljøet. Og kanskje var det netop derfor, Clara havde fået kontakt med hende. I modsætning til de andre behandlede hun ikke datteren Hans som en byrde, så ikke på hende med medlidenhed, tvang hende ikke til noget, men tilbød bare venlighed, som om det var den mest naturlige gæsten i verden. Og for første gang på længe følte Edvard noget, han ikke var vant til, tvil. En tvil, som voksede i ham som en ubehagelig flamme. Trods alt, hvem var denne unge kvinde, som på så kort tid havde blivet den eneste personen, bortset fra ham, som var i stand til at røre datterens hjerte? Han vidste, at han måtte finde ud over det. Ubehagelige blik de næste minutterne virkede, som om de hang i luften. Clara holdt fortsat Annas hånd, rolig, som om hun endelig havde fundet en tryg havn. Edvard, uanset hvor hardt han prøvede at røre se, klarede ikke at frigøre se fra virkningen af scenen. Han følte blikkene fra bordene rundt se, og vidste nøjagtigt, hvad de tænkte. Nogle gæster kommenterede lavt, andre lå diskret. For dem var det ikke andet end et uventet indfald. Millionærens datter, som Lot se rive med af en hvilken som helst servitrice. En dame i en elegant kjole viskede til manden sin: "Stakkars jenta, ethvert tegn på opmærksomhed vil røre hende." Manden, uden at skjule det, svarede: "Eller kanskje det er et tricks. Disse servitrisene ved, hvordan de skal udnytte en situation." Ordene nåede ikke direkte Annas ører, men blikkenes tyngde traf hende midt i hjertet. Ansigtet hendes rødmede, og for et øjeblik ønskede hun at forsvinde. Følelsen af at ikke høre hjemme der var overvældende. Hun prøvede at slippe Claras hånd forsigtigt, men jenta klemte endda hardere, som om hun stille tryklede hende om at blive. Edvard lagde mærke til alt. Han følte raseriet vokse i sig, da han hørte de giftige hviskene. Men i stedet for at reagere, valgte han at observere. Det var noget i Annas ubehag, som afslørte mye mere om hende, end nogen ord kunne. Hun var ikke en kvinde, som prøvede at vise sig frem, eller nogen, som søgte fordeler. Hun var bare en enkelt ung kvinde, malplaceret midt i luksusen, men med en usynlig styrke, som klarede at nå ind til hjertet til datteren Hans. Han lente sig tilbage i stolen, uden at vige med blikket, og observerede hver detalje. Den enkle uniformen, allerede slidt af tiden. De faste, men harde hindene, den tjenerte, næsten skamfulde måden, hun taklede den uventede opmærksomheden på. Det var som om hvert træk ved hende fortalte en historie om en stille kamp. Og når indværende kæmpet mod frygten for at miste jobben. Marcello-chefen svævede fortsat rundt i lokalet og kastede misbilligende blik. Et fejltrin til, og hun kunne blive kaldt til køkkenet for at høre det, hun frygtede mest. "Du er afskediget." Men samtidig klarede hun ikke at gå. Claras blik holdt hende fast, og barnets ømhed vækkede et instinkt i hende, som var stærkere end frygten. Edvard forstod dette helt klart. Servitrisen tænkte ikke på regler eller konsekvenser. Hun tænkte på jenta. Og denne detaljen i sig selv var mere værdifuld end al træning eller teknik, som eksperter kunne tilbyde. Mens lokalet vendte tilbage til sin normale somming, tog Edvard en stille beslutning. Han ville ikke forlade restauranten uden at vide, hvem Anna var, hvor hun kom fra, og hvorfor datteren Hans havde fået en så dyb kontakt med hende. For første gang på mange år følte millionæren, at han stod over for en gåde, som penge ikke kunne løse. En samtale, som ændrede alt Edvard, var ikke en mand, som kastede bort tid på mysterier. Hele livet hans havde været baseret på raske svar, faste beslutninger og absolut kontrol. Men i det øjeblikket, siddende ved restaurantbordet, fandt han sig selv omgivet af tvivl, som han ikke kunne ignorere. Hvem var denne servitrisen? Hvordan havde hun på sekunder krydset barrieren, som isolerede datteren Hans fra verden? Da Anna gik bort et øjeblik for at hente flere tallerkener,
observerede Edvard hvert skridt hun tog. Det var ingenting specielt med udseendet hendes i øjnene til den, som dømte ud fra luksus. Enkel uniform, udslidte sko, håret sat op på en praktisk måde. Men det var noget anderledes med holdningen hendes. Hun bevægede sig raskt, men ikke kaldt, og hver gang hun kastede et blik mod Clara, slap et træk af venlighed løs i udtrykket hendes. Da hun kom tilbage til bordet, snakkede han med sin faste, dybe stemme. Hvad hedder du? Anna blev overrasket. Hun var ikke vant til, at millionærkunder henvendte sig direkte til hende, specielt ikke med et så gennemtrængende blik. Hun svælgede tungt, før hun svarede, Anna her. Edvard forblev stille i nogle sekunder og vurderede reaktionen hendes. Han var vant til at genkende løgner, skjulte motiver og smiger. Men i denne servitrisen var det ingenting af det, bare en blanding af respekt og genance, som om hun ikke ønskede at tiltrække sig opmærksomhed. Har du jobbet her længe? Fortsatte han. Nogle måneder, svarede hun lavt, næsten skamfuld. Det er den eneste jobben, jeg har fået. Edvard lagde mærke til nølingen i stemmen hendes, som om det var en skjult byrde bag den sætningen. Før han kunne fortsætte samtalen, slap Clara, som fortsat holdt Annas hånd, ud en glædelig lyd, næsten en dæmpet latter. Millionæren fik frysninger. Det var sjældent, han hørte det, og han blev stadig mere sikker på, at det ikke var en tilfældighed. Anna, på sin side, prøvede at koncentrere sig om arbejdet. Hun ville ikke miste fatningen, men den intense måden, manden observerede hende på, gjorde hende nervøs. Hun vidste, hvem han var selvfølgelig. Hvem kendte ikke Edvard Jensen? Ejer af selskaber på forsiden af magasiner og med forretninger, som omsatte for formuer. Men foran hende virkede han ikke bare som en mægtig mand. Han virkede som en desperat far, som prøvede at tyde et mirakel. Stilheden varede i nogle øjeblik, og Edvard pustede dybt. Noget i ham sagde, at denne unge kvinde skjulte mere end et vanskeligt liv. Noget med hendes måde at være på, hendes måde at få kontakt med Clara på, virkede at bære svar, som han endnu ikke forstod. Og i det øjeblikket tog Edvard en beslutning. Han ville ikke hvile, før han fandt ud, hvad som lå bag servitrisen, som uden at være klar over det, netop havde forandret alt. En farlig ydmygelse. Edvard troede altid, at folk afslørte sig i små detaljer. Det var ikke de store ordene, som overbeviste ham, men gæstene, blikkene, pauserne mellem sætningene. Og i denne servitrisen var det mye at læse. Mens Clara fortsat smilte diskret med hånden flettet ind i Annas. Millionæren observerede med samme opmærksomhed, som han dedikerede til et afgørende forretningsmøde. Han havde derimod begyndt at føle vægten af blikkene rundt sig. Kunder stirrede på hende med misbilligelse, som om de ikke kunne acceptere, at en enkelt ansat havde opnået det lejer og terapeuter ikke klarede. En kvinde i en grøn silkekjole kommenterede højt nok til at blive hørt. Disse servitrisene ved, hvordan de skal tiltrække sig opmærksomhed. Jeg ved på, at hun snart vil bede om en job eller en tjeneste. Kommentaren skar gennem Anna indvendig. Det var ikke første gang, hun hørte slike dommer. Men i denne situation gjorde det endnu mere vondt. Hun ville trække sig uden at gemme sig på køkkenet, men Clara tillod det ikke. Jenta holdt hånden hendes fast, som om hun frygtede, at hun skulle forsvinde. Edvard lagde mærke til alt. Øjnene hans blev harde, og indvendigt voksede en dæmpet raseri. Han var vant til at takle misundelse og falskhed i forretningsverdenen, men han havde aldrig tålt at se datteren sin involveret i ydmygende situationer. Kontrasten var tydelig. Blikkene anklagede Anna for at søge fordeler. Men det Edvard så, var bare en skræmt ung kvinde, som prøvede at balancere mellem behovet for jobben og det naturlige instinktet for at tage vare på barnet. Da Anna endelig trak sig under for at hente en bestilling, benyttede Edvard anledningen til at observere mere. Han kaldte diskret på en af de erfarne servitørerne, en mand ved navn Sverre, som havde jobbet der i årevis. Denne kvinden, Anna, hvad ved du om hende? Servitøren blev overrasket, men svarede lavt. Jeg ved lidt her. Hun begyndte for nogle måneder siden. Bor med sin syge mor langt under. I et enkelt hus, snakker ikke mye med nogen. Jeg ved bare, at hun altid tager ekstra skift, selv når hun er udslidt. Edvard tog ind informationen i stilhed. Hvert ord øgte nysgerrigheden hans. Han kunne ikke forklare hvorfor, men det var noget i den historien, som drev ham til at ville vide mere. I mellemtiden kom Anna tilbage med tallerkene og prøvede at roe sig. Hjertet bankede. Ansigtet var fortsat rødt af skam, men da hun så på Clara, fandt hun styrke. Jenta smilte igen et genert smil, og Anna skjønte, at denne uventede forbindelsen på en eller anden måde gav hende mod til at fortsætte. Edvard fæstede blikket på dem begge. Det var ingen tilfældighed. Det kunne ikke være det.
og en stille vished begyndte at vokse i ham. Denne servitrisen skjulte en styrke, som hun selv ikke virkede at kende til. Endelig nok Anna havde knapt rukket at sætte tallerkenerne på bordet, før hun kendte en fast hånd på skulderen. Det var Marcello, chefen, med et alvorligt udtryk og en tør stemme. Jeg må snakke med dig nu, sagde han, og pegte diskret mod korridoren, som ledte til køkkenet. Hun nølte et øjeblik, så på Clara, som fortsat fulgte bevægelserne hendes med opmærksomhed, men hun havde ikke noget valg. Hun løsnede sig sagte og fulgte efter chefen og kendte, at bena skalv. Hun kendte den stemmen. I den lille korridoren kastede ikke Marcello bort tid. Hvad er det, du tror, du gør, Anna? Begyndte han med armene i kors. Dette er en luksusrestaurant, ikke et teater, hvor du skal vise frem dine barnepiggefærdigheder. Kunder kommenterer. Du krydser alle acceptable grænser. Anna svælgede tungt. Jeg ville bare hjælpe. Jenta virkede ukomfortabel. Det er ikke din rolle, afbrød han og hævede stemmen. Du serverer og trækker dig tilbage. Ingen samtaler, ingen berøring, ingen intimitet. Hvis du fortsætter slik, ender du på gata. Og ærligt talt med den køen af folk, som vil have denne jobben, ikke tro, at du er uerstattelig. Ordene skar som en kniv. Anna sænkede blikket og kendte, at hjertet raste. Hun vidste, at hun trængte jobben mere end noget andet. Det var her pengene til huslejen, maten og medicinene til moren kom fra. Og miste denne jobben ville være som at stupe ned i afgrunden. Fra spisesalen observerede Edvard. Han kunne ikke høre samtalen, men han læste gæstene. Han lagde mærke til chefens stivhed og Annas nedslåtte blik. Han kendte igen den autoritære holdningen. Marcello brugte ikke bare regler. Han knuste den unge kvinden for at bekræfte sin egen magt. Edvard knyttede nævne. En del af ham ville rejse sig i det øjeblikket og sætte chefen på plads, men han holdt sig tilbage. Han trængte at se, hvor langt dette ville gå. Det var noget med Anna, som fascinerede ham for mye til at afbryde så tidligt. Da Anna kom tilbage til spisesalen, var øjnene hendes våde, men hun holdt hovedet hævet og tvang frem et smil. Hun gik forbi bordene og Lot, som om alt var normalt, selvom hun var knust indvendig. Da hun nærmede sig igen, strakte Clara ud hånden næsten i en beskyttende gest. Anna kunne ikke modstå og holdt den, som om hun fandt den eneste styrken til at holde sig oprejst i den berøringen. Edvard så dette og kendte det stak i brystet. Det var ingen tilfældighed, det var et bånd. Og jo mere han så Anna blive presset, desto stærkere vokste følelsen i ham, at denne servitrisen ikke bare var en fremmed, men nogen, som havde kommet ind i livene deres af en grund, han endnu ikke forstod. Og tog stilling. Spisesalen var fuld af hvisking. Episoden med chefen havde ikke gått ubemærket hen, og nå så mange gæster på Anna, som om hun var en egen forestilling. Nogen lå diskret, andre kastede et blik fyldt med fordommer. Atmosfæren, som tidligere var præget af forretningssamtaler og skryt, virkede nu at dreje sig om servitrisen, og rullestol-Jenta, som på en uventet måde havde tiltrukket sig al opmærksomheden. Anna pustede dybt og prøvede at roe sig. Hun balancerede brættene med fasthed, selvom hendes skalv. Hun måtte vise, at ingenting rørte hende, men hvert skridt var vanskeligere end det forrige. Lyden af glas, som klirrede, virkede højere, hviskingen tydeligere, latteren skarpere. Se der, kommenterede en middelaldrende mand, som sat med 2 kolleger i dress. Millionærens datter smiler til servitrisen. Det må være af medlidenhed. Barn føler jo medlidenhed, ikke sandt? Vennerne lå, og en af kvinderne ved bordet lagde til. Eller kanskje Jenta har skønt, at dette er den eneste person, som vil give hende gratis opmærksomhed, siden ikke engang terapeuter klarer det. Latteren runget, og Anna følte, at ansigtet hendes rødmede. Hun lod, som om hun ikke hørte det, men ordene traf hende som piler. Det var ikke første gang, hun tålte grusomme kommentarer, men nå var det noget anderledes. Clara så det. Jenta, som var følsom for enhver gæst, sluttede at smile og så på de voksne med et trist blik. Edvard lagde mærke til alt. Blodet kogte i ham. Han var vant til at se folk foragte ham, stille spørgsmål ved forretningerne hans, til og med prøve at fælde ham. Det havde aldrig rokket ved ham, men at høre latter på bekostning af datteren hans og servitrisen, som på en eller anden måde havde bragt lys ind i Jentas stilhed, var anderledes. Han lente sig frem i stolen og vurderede scenen. De harde øjnene hans fæstede se på mændene, som fortsat lå, og den stilheden han skabte var nok til, at en af dem blev tavs. Men Anna lagde ikke mærke til gæsten. Hun var fokuseret på at holde masken, på at ikke vise, hvor mye hvert ord såret hende. Hun fortsatte at servere bordene, fortsat med hævet hoved. Men indvendigt følte hun sig lidt knust af forskellen mellem verdener.
Hun vidste, at hun ikke havde ret til at have en stemme på det stedet, bare pligten til at søge. Men da hun kom tilbage til Edvards bord, mødte hun igen Claras blik. Jente, som om hun forstod, hvad som skete, strakte ud hånden og holdt den fast, som om hun ville sige, at hun var på hendes side. Edvard holdt pusten. Scenen var tydelig. Datteren Hans, som aldrig fik kontakt med nogen, valgte at stå ved Annas side selv midt i fjendtligheden. Dette kunne ikke ignoreres, og inde i ham forvandlede tvilen sig mere og mere til en vished. Denne servitrisen var ikke hvem som helst. Spørgsmål om liv og død Edvards stilhed varede ikke længe. Han havde tålt mere, end han kunne. Latteren og hviskingen rungede som personlige fornærmelser, og for hvert foragtfuldt blik, som blev kastet mod Anna, voksede en stille forargelse i brystet hans. Han bestemte sig for, at han ikke længere ville være en tilskuer. Da Anna kom tilbage for at se, om bordet trængte noget, løftede Edvard blikket og snakkede med en fast tone. Den dybe stemmen skar gennem luften. Sæt dig et øjeblik. Jeg vil snakke med dig. Anna spærrede op øjnene. Hun vidste ikke, om hun havde hørt rigtigt. En servitrice satte sig ikke ved en kundes bord. Specielt ikke med en som ham. Hun prøvede at undvige. Herre, jeg kan ikke. Chefen. Jeg sagde, du skulle sætte dig, afbrød han uden at hæve stemmen, men med den autoriteten, han altid bar. Gæster rundt så på hverandre, overrasket. Marcello, chefen, rynkede panden i det fjerne, men nølte med at gribe ind. Edvard var ikke en hvilken som helst kunde. Han var den typen mand, som med en enkelt telefonsamtale kunne ødelægge eller redde restaurantens rygte. Senere trak Anna diskret en stol og satte sig på kanten og prøvede at virke så usynlig som muligt. Hjertet raste, og hun lurte på, om dette ville være endnu en grund til at blive sparket. Clara derimod virkede lettet og holdt hånden sin fast over hendes. Edvard observerede hver gæst, før han snakkede. Hvor længe har du jobbet her? Nogle måneder, svarede hun med lav stemme. Det var den eneste jobben, jeg fik. Og før det, insisterede han uden at vike med blikket. Anna pustede dybt. Det var noget skræmmende i nærværet hans. Jeg gjorde det uformelt arbejde. Vaskehjælp. Salg på loppemarkedet, hvad som helst, som dukkede op. Edvard lagde mærke til forlegenheden i ordene hendes. Det var tydeligt, at hun ikke var vant til at snakke om sig selv. Og familien din? Spurgte han for at teste reaktionen hendes. Annas øjne fyldtes med tår, men hun holdt sig tilbage. Jeg bor med min mor. Hun er syg, trænger konstant pleje, og det er derfor, jeg tager så mange skift. Jeg må betale for medicinene hendes. Det virkede, som om restauranten blev stille et øjeblik. Mange gæster lot, som om de ikke hørte, men var opmærksomme. Kontrasten var tydelig. Mens alle, der levede for at vise frem, jobbede denne unge kvinde udmattet bare for at holde moren i live. Edvard var stille i nogle sekunder. Han analyserede hvert svar, hver følelse, som blev holdt tilbage i stemmen hendes. Det virkede ikke at være nogen løgn, bare rå sandhed, kamp og værdighed. Clara i det øjeblikket lente sig nærmere Anna og slap ud en myg lyd, næsten en glædesbabling. Millionæren lukkede øjnene et øjeblik og følte vægten af scenen. Det var ikke længere muligt at nægte. Denne enkle servitrisen havde på få minutter opnået det, han havde søgt efter i årevis. Forbi tilfældighederne Edvard lente sig tilbage i stolen, men slapnede ikke af. Utaget holdt han det faste udtrykket. Det kalde blikket, som altid fulgte ham i forhandlinger og styremøder. Men indvendigt gnejede noget på ham. Han havde aldrig likt at miste kontrollen. Og når skyndte han, at han var fuldstændig domineret af en situation, som ikke var en del af hans verden. Clara holdt fortsat Annas hånd fast. Det var som om hun havde fundet en bro til udsiden af sin stilhed i hende. Edvard kendte datteren sin godt. Han vidste, at ingenting overbeviste hende, at ingen professionel havde klart at få en lignende reaktion. Og nå foran alle havde en enkelt servitrice uden uddanning, uden noget andet end sin egen menneskelighed, blivet nøkkelen. Millionæren begyndte at stille spørgsmål ved sig selv. En del af ham, formet af forretningslogikken, så at han ikke kunne stole så let. Alt har en pris, gentog sindet hans. Kanskje det var en tilfældighed. Kanskje denne unge kvinde udnyttede situationen. Men en anden del, farens del, som så datteren hans smile igen, råbte ind i ham, uanset årsak. Hun klarede det. Anna på sin side følte sig helt malpladset. Hun forstod ikke, hvorfor den mægtige manden foran hende stillede så mange spørgsmål, eller hvorfor datteren hans virkede så knyttet til hende. Hun frygtede, at alt bare var en illusion, som ville ende i straf. Jobben hang allerede i en tynd tråd efter Marcellos trusler, og et hvert fejltrin kunne koste dyrt. Mens spændingen byggede sig op, fortsatte nærliggende kunder at følge med. Kontrasten mellem verdenene var for tydelig til at gå ubemærket hen.
Her var en millionær omgivet af magt, vant til at kontrollere alt, som blev overrasket af en ansat, som ikke havde noget at tilbyde, utover sin egen dedikation. Og det var noget ubehageligt med det for de, som så på. Det var som om Annas sårbarhed afslørte luksusens tomhed rundt hende. Edvard så på hende igen, lad mærke til holdningen, de havde hænderne, de slitne øjnene, men fuld af en ærlighed, han ikke havde set på længe. Han spurgte sig selv i stilhed, hvor mange gange han havde foragtet folk som hende, i den tro, at de ikke kunne tilføre noget til hans verden. Men nu var det netop en slik person, som viste ham og datteren. Hans en vej, som al hans rigdom ikke havde kunnet købe. Han kendte et stik i brystet. Han ville ikke indrømme det, men det var noget ved denne unge kvinde, som rørte ved hans overbevisninger. For første gang på længe følte Edvard sig sårbar, og det gjorde ham urolig. Og inderst inde rungede et spørgsmål ustandsligt. Stod han over for en tilfældighed, eller en skæbne, han ikke længere kunne ignorere? Endelig er det nok, Marcello havde observeret på afstand, og blev stadig mere irriteret. Og se Anna siddende ved bordet med en mægtig kunde, var for ham grund nok til en irettesættelse. Men det, at det var netop Edvard Jensen, gjorde situationen endnu mere delikat. Chefen følte, at han måtte handle, ikke bare for at beskytte restaurantens image, men også for at vise autoritet over for de andre ansatte. I det andet rejste C for at rydde tallerkener, rykkede Marcello raskt mod hende, greb hende i armen, ikke voldsomt, men fast nok til, at alle så det. Nok er det nok, Anna. Stemmen hans var hardt kald, fyldt med foragt. Du blev ikke ansat for at vise dig frem eller spille teater. Du krydser alle acceptable grænser. Gæstene rundt blev stille. Sørmingen ophørte, og pludselig virkede hele spisesalen opmærksom på scenen. Anna prøvede at svare, men ordene sat fast i halsen. Hun vidste, at Marcello havde magt til at sparke hende i det øjeblikket, og det værste var, at han kunne gøre det offentligt på den mest ydmygende måde mulig. Det er altid slik med folk som dig, fortsatte Marcello højt nok til at blive hørt ved nærliggende bord. Du tror, du kan udmærke dig med billige gæster, når du i virkeligheden bare skal tjene i stilhed. Annas ansigt brændt, hun kendte, at hjertet raste og baner skalv. Hun ville ikke gråte, men tårne tvang sig frem. Skammen var overvældende. Det var der noget skade. Clara, som til der havde observeret alt i stilhed, slap ud et højt støn, næsten et skræk, og strakte armene ud mod Anna, som om hun tryglede om, at de ikke skulle tage hende væk. Gæsten fik alle til at holde pusten. Jenta, som aldrig reagerede på fremmede, protesterede noget tydeligt mod muligheden for at miste kontakten med servitrisen. Edvard rejste sig sagte. Øjnene, som tidligere var faste og behersket, skinte nå af raseri. Hele spisesalen var i spænding og ventede på hans reaktion. Marcello skyndte fejlen for sent. Hans overlegne holdning vaklede, da han indså, at han havde krydset den farlige linje. Edvard var ikke bare din hvilken som helst kunde. Han var en mand, hvis ord kunne afgøre restaurantens skæbne. Anna med armen fortsat holdt fast, prøvede at løsne sig. Men det var Edvard, som tog et skridt frem. Stemmen hans rungede dybt gennem spisesalen. Slip hende nå. Og se mennesket, ikke titlerne, stilheden var total. Til og med lyden af bestik ophørte. Marcello blik adlød. Der i det øjeblikket forstod alle, at noget mye større var i færd med at ske. Hele spisesalen virkede, som om den var suspenderet i tid. Alle blik var rettet mod Edvard, som stod oprejst imponerende foran chefen. Marcello, fortsat forbløffet, prøvede at genvinde holdningen, men vægten af situationen knuste ham. Millionæren var ikke en hvilken som helst kunde. Han var en person, hvis nærvær var nok til at få restaurantens ejer til at bøje sig. Jeg sagde, du skulle slippe hende, gentog Edvard. Stemmen var fast, uden behov for at hæve tonen. Jeg tåler ikke uretfærdighed, specielt ikke når det gælder min datter. Marcello stammede og prøvede at forsvare sig. Ja, herre. Jeg vil bare opretholde orden. Det er restaurantens policy. Edvard løftede hånden og afbrød ham. Gæsten var nok til at gøre manden tavs. Orden, spurgte han ironisk. Min datter smiler, hun samhandler. Noget som anerkendte lejere, terapeuter og specialister ikke har klart på årvis. Og du kalder dette uorden. En hvisking gik gennem spisesalen. Mange gæster snudede sig bort for lejene. Andre mere nysgerrige fulgte scenen nøje. Anna, urørlig, vidste ikke, om hun skulle trække sig under eller blive der. Hjertet bankede rasker, og følelsen af at være i centrum af noget større forvirrede hende. Edvard snudde sig mod hende et øjeblik. Blikket hans, som tidligere var kaldt, bare noget andet. Det var ikke bare nysgerrighed. Det var anerkendelse. Han vidste, at det, som havde sket, ikke kunne ignoreres. Servitrisen, fortsatte han og snudde sig tilbage til Marcello.
Klarte det ingen professionel, jeg har betalt, nogen gang har klart. Hun bragte lykke til datteren min. Han tog en pause og pustede dybt. Og hvis nogen her ikke ser værdien af det, er problemet ikke hos hende. Marcello svælgede tungt. Han havde aldrig følt sig så liten. Han prøvede at mumle et svar, men skyndte, at et hvert ord bare ville sænke ham dybere. Han trak sig et skridt tilbage og mumlede en undskyldning. Anna, som fortsat ikke kunne tro det, hun havde hørt, kendte, at Bana svigtede. Hun var vant til at være usynlig, til at blive ignoreret eller kritiseret, men aldrig forsvaret på den måde. Hun så forvirret på Edvard og forstod ikke, hvorfor en så mægtig mand tog hendes forsvar foran alle. Clara på sin side klappede let i hænderne og glæde, som om hun fejrede den stille sejren. Øjnene hendes skinte, og smilet, som lyste op ansigtet hendes, bekræftede, at for hende var Anna ikke længere bare en servitrice. Hun var nogen speciel, en ny begyndelse. Edvard pustede dybt og satte sig igen, men atmosfæren forblev anspændt. Han havde gjort det klart for alle. Anna skulle ikke behandles med foragt, og inderst inde vidste han, at dette bare var det første skridtet i en beslutning, som ville ændre livet hendes for altid. Restauranten, som tidligere vibrerede med latter og samtaler, virkede nå og puste i stillhed. Folk så fortsatte på Anna med nysgerrighed, men ingen vågede at komme med høje kommentarer. Edvards indgriben havde sat alle på plads. Likevel klarte ikke Anna at føle sig komfortabel. Hjertet bankede raskt, og følelsen af at være uden for sin egen krop dominerede hende. Aldrig i hele sit liv havde nogen så mægtigt taget hendes forsvar. Edvard derimod beholdt sit alvorlige udtryk. Han var ikke en sentimental mand, men episoden havde berørt ham dybt. At se Clara smile til Anna og føle datteren reagere på en enestående måde, var noget han ikke kunne ignorere. Noget mere end nogensinde måtte han finde ud, hvem denne unge kvinden var. Da Anna gjorde sig klar til at gå, afbrød han hende. Vent, jeg må snakke med dig. Hun stoppede umiddelbart med et ængsteligt blik. Herre, jeg har allerede forstyrret nok. Det er ikke et spørgsmål, svarede Edvard med fasthed, men uden at være uhøflig. Det er vigtigt. Anna nølte, men hans nærvær tillod ikke et nej. Edvard pegte på stolen foran, og denne gangen satte hun sig uden modstand, selv med Marcellos blik, som brændte på afstand. Clara smilte, glad for at have servitrisen i nærheden igen. Fortæl mig, Anna, hvem er du uden for dette sted? Spurgte Edvard og lagde armene på bordet. Hvad gør du i tillæg til at jobbe på denne restauranten? Hun brugte tid på at svare. Hun var ikke vant til at snakke om sig selv, specielt ikke for en som ham. Til slut med lav stemme indrømmede hun. Jeg tager mig og min mor. Hun har været syg i årevis. Hun trænger dyr medicin og konstant pleje. Jeg gør det, jeg kan. Denne jobben er alt, jeg har for at holde regningerne i orden. Edvard rynkede let på panden. Svaret var enkelt, men fyldt med tyngde. Og ingen, som hjælper dig. Familie, søsken? Anna ristede på hovedet. Bær mig. Min far drog for længe siden. De andre forsvandt, så det blev op til mig. Ordene hang i luften, fulde af en stille melankoli. Edvard analyserede hver detalje i ansigtet hendes og prøvede at finde tegn på overdrivelse eller falskhed. Han fandt ingenting. Bare rå sandhed, værdighed midt i smerten. I mellemtiden lente Clara sig nærmere Anna og ristede på hovedet forsigtigt, som om hun forstod hvert ord. Scenen stak i Edvards bryst. Datteren hans viste sjældent så mye kontakt, og nu virkede hun at læse servitrisens smerte, som om den var hendes egen. Edvard pustede dybt. Han var vant til at se mennesker som tal, resultater, kontrakter, men foran Anna så han ingenting af det. Han så nogen, som livet havde testet ud over det vanlige, og som ligevel ikke havde sluttet at tilbyde venlighed. Og denne opdagelsen begyndte at røre ved noget i ham, som al hans rigdom ikke kunne kontrollere. Et livsafgørende valg. Edvard var ikke en mand, som handlede på impuls. Hans verden havde lært ham, at at stole blindt var at åbne op for ruin. Det spilte ingen rolle, om det var en millionforhandling eller en enkelt gest, det var altid noget skjult. Og selvom Clara havde reageret på enestående vis på servitrisen, tillod ikke hans praktiske sind ham at acceptere det som ren tilfældighed. Den kvelden, mens alle gæsterne igen blev distraheret af måltidene sine, havde Edvard allerede taget en stille beslutning. Han ville finde ud, hvad Mona var uden for restauranten. Han måtte være sikker. Han måtte forstå, om han stod over for et ægte mirakel eller en farlig illusion. Han kaldte diskret på Svære, den erfarne servitøren, som allerede havde givet ham lidt information. Jeg trænger, at du skaffer mig adressen til denne kvinde. Men gør det uden, at hun mærker det. Svære nølte. Det var ikke vanligt at få slike forespørgsler, specielt ikke fra en mand som Edvard. Men fastheden i millionærens blik gav ikke rum for spørgsmål.
Han nikkede bare og trak sig unna. I mellemtiden fortsatte Anna at se hver andre bord og prøvede at lade som om alt var normalt. Indvendigt kendte hun fortsat, at hjertet raste. Det, som havde sket den eftermiddagen, virkede ikke ægte. Hun havde blivet irettesat, ydmyget og samtidig forsvaret af den mægtigste mand, hun nogen gang havde set på nært hold. Men det, som forvirrede hende mest, var Clara. Den forbindelsen, hun havde følt med Jenta, var øjeblikkelig næsten uforklarlig. Og af en eller anden grund virkede det, som om barnet forstod hende uden behov for ord. Edvard, tilbagelænt i stolen sin, observerede hende på afstand. Hver gæst hun gjorde, virkede at bekræfte det, han var modvillig til at acceptere. Det var ingen falskhed i Anna. Likevel holdt hans instinkter ham i alarmberedskab. Hvis hun virkelig var den, hun sagde hun var, ville han ikke bare, men han måtte vide det. Da sværet kom diskret, tilbage med et sammenbrættet papir, tog Edvard det uden at lage bråk. I inderlommen på dressen lå han det væk, som om det var en vigtig kontrakt. Adressen var der, og med den løftede om svar. Clara, fortsat opmærksom på Anna, virkede roligere end nogensinde. Millionæren strøk hånden gennem datterens hår og følte en bølge af modstridende følelser. Han var vant til at løse problemer med penge, med magt, med indflydelse, men denne gang skyndte han, at han kanskje måtte takle noget helt andet, et menneskeligt bånd, som ikke kunne købes. Og da han så på Anna for sidste gang den eftermiddagen, dannede en stille vished sig i hjertet hans. Og finde sandheden om denne servitrisen var ikke bare en nysgerrighed, det var en nødvendighed. For på en eller anden måde, som han endnu ikke forstod, var hun allerede flettet ind i datterens skæbne. Millionæren og rapporten næste morgen havde Edvard allerede sat planen sin i værk. Han ville ikke, før en af hans private sikkerhedsvagter havde dratt til adressen, som Sverre havde givet ham kvelden før. Det var vanligt for ham at efterforske, analysere, bekræfte information, men denne gangen var det en forskel. Han vurderede ikke en partner, en konkurrent eller en kontrakt. Han prøvede at tyde livet til en servitrice, som af en eller anden grund havde blivet en central del af hans historie. Timer senere lå rapporten i hænderne hans. Edvard åbnede mappen med samme ro som altid, men da han læste, begyndte noget anderledes at røre sig i ham. Der var det bevis på forfaldte regninger, en kassovarsler, dyre medicinrecept. Huset registreret i Annas og morens navn var pantsat og stod i fare for at blive tabt. Billederne i rapporten viste et enkelt hus med afskallet maling og en dårlig vedligeholdt hage. På et af billederne sat Annas mor i en gyngestol, skør med et slitent udtryk. Edvard så på det lidelsesmærkede ansigtet og lurte på, hvordan en så ung kvinde havde taget på se en så tung byrde. Han lænede sig tilbage i kontorstolen og lagde papirerne på mahognibordet. Et øjeblik huskede han, hvor mange gange han havde klaget over byrden, han bar i livet, presset fra forretningerne, de endeløse kravene. Men sammenlignet med det, han netop havde læst, virkede hans vanskeligheder ubetydelige. Mens han tænkte, hørte han mygge skridt bag sig. Clara kom ind på kontoret i rullestolen sin og så på ham i stilhed. Edvard så på hende med ømhed. Du likte hende, gjorde du ikke, min datter? Spurgte han og vidste allerede svaret. Jenta smilte lidt, noget som var sjældent, og nikkede bekræftende. Edvard pustede dybt. Billedet af Anna, enkel og smilende, kom til ham. Han forstod fortsat ikke, hvorfor en ukendt servitrice havde klart så mye på så kort tid. Men nu vidste han én ting. Anna prøvede ikke at lure ham. Hendes vanskelige liv var ægte. Hendes daglige kamp var sand. Han tog rapporten igen og lod fingrene hvile på sidene. Ingen skulle bære en så tung byrde alene, mumlede han næsten til sig selv. I det øjeblikket skyndte Edvard, at spørgsmålet ikke længere bare handlede om hans nysgerrighed eller Annas indvirkning på Clara. Det handlede om retfærdighed, om at anerkende værdien af nogen, som samfundet insisterede på at ignorere. Og for første gang på mange år følte han sig tilbøjelig til at bruge sin magt, ikke til egen fordel, men for at forandre en andens liv. Mødet, som forandrede alt næste dag, tog Edvard en uvanlig beslutning for sin rutine. Han aflyste møder, udsatte aftaler, og i stedet for at dra til kontoret sit omgivet af advokater og direktører, drog han direkte til restauranten, der Arne jobbede. Han varslede ingen, tog ikke med sig sikkerhedsvagter eller officiel bil. Han ankom alene i et diskret køretøj, som om han ville skjule vægten af navnet han bar. Da han kom ind, vendte blikkene sig umiddelbart mod ham. Ansatte skyndte sig og justere uniformen. Kunder hviskede. Edvard Jensens nærvær gik aldrig ubemærket hen, men denne gang virkede han ikke bekymret,
for at opretholde holdningen som en urørlig mand. Øjnene han scannede spisesalen til de fandt Anna, som servede et bord i hjørnet. Anna blev skræmt, da hun genkendte ham. Hjertet hendes raste. Efter det, som havde sket, håbede hun aldrig at se manden igen, og frygtede, at han havde angret på, at han havde forsvaret hende, specielt efter skammen foran chefen. Men der var han gående mod hende, med faste skridt og et bestemt blik. God morgen, Anna, sagde han med en mildere tone end vanlig. Hun stoppede et øjeblik, uden at vide, hvordan hun skulle reagere. Herre, jeg forventede ikke at se dem her igen. Jeg forventede heller ikke at komme tilbage så snart, indrømmede han. Men det er ting, vi ikke bare kan ignorere. Ordene hang i luften. Anna forvirret prøvede at koncentrere sig om bordene, men Edvard trak frem en stol og satte sig uden at spørge om lov. Gæster rundt sig på i stilhed nysgerrige. Jeg må snakke med dig, fortsatte han og holdt stemmen lav, men fast. Ikke som kunde, ikke som millionær, men som far. Anna kendte en frysning. Hun så diskret mod bordet, der Clara sat, og smilte til hende nok en gang. Jenta virkede og stråle af glæde bare ved at se hende. Jeg har set rapporter. Jeg har fundet ud om livet dit, moren din, kampene dine, sagde Edvard og så på hende med oprigtighed. Og jeg må indrømme, jeg har aldrig ladt mig imponere af diplomer eller titler, men det du gjorde for datteren min har ingen andre klart. Anna var målløs. Hendes skal og en blanding af frygt og håb dominerede hende. Aldrig havde nogen på det niveauet snakket så ærligt om hende. Jeg vil forstå, hvem du virkelig er, Anna. Edvard pustede dybt, for på en eller anden måde føler jeg, at skæbnen til min datter og din er mere knyttet sammen, end jeg troede. Anna rørt, snudede blikket bort, uden at vide, om hun skulle tro på hvert ord. Men inderst inde så nåede hende, at dette møde ikke bare var starten på en samtale. Det var begyndelsen på en forvandling, som ville ændre livene deres for altid. En usandsynlig alliance. Anna vidste ikke, hvor hun skulle gøre af hende sine. Hun følte sig for liten foran den manden, som bar med sig styrken til en, som altid havde haft kontrol, men samtidig var det noget anderledes ved ham i det øjeblikket. Det var ikke den kulden, som millionæren alle frygtede, men sårbarheden til en far, som kæmpede for at se datteren sin smile. Edvard forblev stille i nogle sekunder, som om han ledte efter de rette ordene. Øjnene hans vendte sig mod Clara, som fortsat smilte til Anna, og lægte med servietten på bordet i en sjælden rolig gæst, som var for sjælden til at ignorere. Så pustede han dybt og sagde, du må vide, jeg er ikke her for at kritisere eller bare for at takke. Jeg er her, fordi du ændrede noget, jeg troede var umuligt. Anna prøvede at svare, men stemmen svigtede. Jack! Jeg gjorde bare det, hvem som helst ville gjort. Edvard så fast på hende. Nej, det gjorde du ikke. Ingen klarede det. Lejere, terapeuter, lærere, alle mislyktes. Og du? På få minutter krydsede du en væg, som har skilt os i årevis. Det er ikke en hvilken som helst ting, Anna. Hendes hjerte raste. Hun kendte, at tårerne samlede sig i øjnene, men prøvede at holde dem tilbage. Aldrig havde nogen værdsat en gest fra hende på den måde. Det var da Edvard lendte sig frem og lagde armene på bordet. Jeg vil give dig et tilbud. Sætningen hørtes ud som en dom fuld af tyngde. Jeg vil, at du skal være mere til stede i datterens liv. Jeg vil, at du skal være en del af rutinen hendes. Nogen, som følger hende, som er ved hendes side i de øjeblikkene, jeg ikke kan være der. Anna spærrede op øjnene. Herre, jeg... Stemmen kom næsten ud som et hviskende. For jeg er bare en servitrice. Edvard vendte ikke blikket. Netop. Du prøvede ikke at være læge, ikke ekspert, ikke terapeut. Du var bare et medmenneske. Og datteren min reagerede på det. Det er det, hun trænger. Ordene rungede i Anna som torden. Forslaget virkede absurd. Hvordan kunne hun forlade jobben? Den minimale sikkerheden, hun havde for at påtage sig en så uventet rolle. Og samtidig, hvordan kunne hun sige nej efter at have set gløden i Claras øjne? Stilheden, som lå seg mellem dem, virkede uendelig. Annas hjerte bankede så hardt, at hun kunne sværge på, at alle i spisesalen kunne høre det. Edvard, tålmodig, ventede bare. Han vidste, at denne beslutningen ikke ville være let, men han var villig til at vente. Og i det øjeblikket forstod Anna, at livet hendes netop havde kommet til et vejskille. Et hvert valg, hun tog derfra, ville ikke bare forandre hendes egen fremtid, men også Claras og til og med Edvards. En sidste lekse stilheden hang over bordet som en tung sky. Anna stirrede på Edvard, ude af stand til at tro det, hun netop havde hørt, og følte sig splittet mellem frygt og håb. Frygten for at forlade det lille, hun havde. Den ustabile, men sikre jobben. Og håbet om endelig at se en anden vej, ikke bare for sig selv, men også for moren. Clara, uvidende om de voksnes spændinger, fortsatte at smile.
og holdt Annas hånd fast, som om hun allerede havde taget afgørelsen for hende. Den enkle, uskyldige gæsten vejede tyngre end noget argument. Herre, Anna klarede endelig at snakke med en brudt stemme. Jeg ved ikke, om jeg klarer det. Jeg er bare en jente, som prøver at overleve dag for dag. Jeg har ingen uddannelse. Ingen kompetence. Hvad om jeg skuffer datteren din? Edvard lænte sig frem. Blikket var fast og samtidig overraskende humant. Anna, har du ikke skjønt det endnu? Det er ingen klarte på, og hvis gjorde du på få minutter. Det handler ikke om diplomer, men om hjertet. Du trænger ikke at lade, som du er perfekt. Du trænger bare at fortsætte at være dig selv. Tårnet slap endelig løs fra øjnene hendes. Det var ikke bare et jobtilbud. Det var en chance til at blive set, til at blive værdsat, til endelig at tro, at livet hendes kunne være anderledes. Jeg accepterer, mumlede hun næsten lydløst. Clara slap ud en glædelig liten latter, og Edvard lukkede øjnene et øjeblik, som om en enorm byrde havde blivet taget af skuldrene hans. For første gang på længe følte han sig virkelig i fred. Edvard lagde til, jeg vil ikke bare, at du skal tage vare på datteren min. Jeg vil, at du skal studere, at du skal få et værdigt liv. Jeg skal hjælpe moren din. Jeg skal sørge for, at hun ikke mangler noget, for Anna, du gav os noget, som er uvurderligt. Hop. Ordene rungede som et vindpust af fornyelse. Anna grådte i stilhed og holdt Claras hånd fast. Og i den restauranten, som så ofte havde fået hende til at føle sig usynlig, blev hun nå den vigtigste personen i rummet. Kunden, som tidligere havde hånet, observerede i stilhed, uden afstand til at nægte for det, de så. Arrogance havde givet plads til refleksion, og mens Anna skyvede Claras rullestol gennem spisesalen med Edvard gående ved siden af, virkede kontrasten mellem verdener endelig at forsvinde. For her var det ikke længere en millionær og en servitrice, eller luksus og fattigdom. Det var bare en far, en datter og en ung kvinde, som beviste, at nogle gange kommer den reneste kærligheden fra de enkleste gæstene. Ægte værdi ligger ikke i det, vi ejer, men i måden, vi berører andres liv på. En enkelt handling kan forandre hele skæbner. Og du, har du tænkt på, hvordan dine handlinger kan forandre nogens verden? Hvis du likte denne historien, så giv os en tommel op og abonner på kanalen for at ikke gå glip af de næste videoerne.